Tænk dig et naturligt supplement så kraftigt, at det har blidt brugt i århundreder af traditionelle healere for at styrke vitaliteten og forbedre den generelle helsen. Kaldt svaghedens ødelægger, Shilajit er mye mere end bare et kosttilskud. 2 af de mest bemærkelsesværdige fordelene er et løft i energi og vitalitet. Shilajit er kendt for at bekæmpe træthed og øge energiniveauet, slik at du kan holde dig vågen og fokuseret hele dagen. Støtte til kognitiv helse. Forskning viser, at Shilajit kan forbedre kognitive funktioner, inkluderet hukommelse, koncentration og mental klarhed. Disse fordelene er ikke bare legender. Videnskabelige studier støtter disse påstandene. En studie publiceret i International Journal of Alzheimer's Disease afslørte, at Shilajit indeholder fulvinsyre, forbindelser kendt for sine neurobeskyttende egenskaber. Disse syrene bidrager til at forhindre aldersrelaterede kognitive forstyrrelser og støtter dermed hukommelse og hjernefunktioner. En anden forskning publiceret i Journal of Ethnopharmacology viste, at Shilajit forbedrer produktionen af adenosintrifosfat, ATP, kroppens cellers primære energikilde, noget som forklarer den kraftige revitaliserende og energigivende effekten. Nu har du muligheden til at drage nytte af Shilajits fordele for at transformere din vitalitet og mentale klarhed. Ikke gå glip af denne chancen til at opdage et supplement, som virkelig kan gøre en forskel i hverdagen din. Prøv Shilajit i dag og føl kraften af denne naturlige skabelse selv. Klik på linken i beskrivelsen for at lære mere og starte din transformation.